en af dem, det er det her med, at det er mærkeligt lige pludselig at have en datter, der hellere vil hjem fra ferie, eller vil tilbage på skolen fra ferie, i stedet for at tage på ferie. Altså det der med at være en del af fællesskabet, og være en del af det hele sammenhold hernede, det er fantastisk. Det er det virkelig. Mm. Og så også det her med, at man påvirker hinanden, altså, jeg tror faktisk også på tværs af fag, at musik, det er et højt niveau, teater er et højt niveau, og på den måde så løfter de hinanden i flok, så alt hvad vi ser hernede er jo faktisk altså, vanvittigt godt. Det er jo også bare sådan en helt dannelsesrejse, ikke også? Ja. Altså hun har jo rykket sig sindssygt meget, altså hun er bare, ja, altså, hun tager bare meget ansvar for alting selv. Det bliver de jo også tvunget til hernede, ikke? Altså man kan sige, der er jo ikke mor og far til at stå og sige, har du husket at lave lektier og det der, men ja, jeg synes altså, det skubber godt nok på modningsprocessen der. Det gør det. Og lidt ærgerligt, at de så sjældent kommer hjem. Altså.